Og I har jo allerede sat det ned, så det er jo helt perfekt. Men i øjeblikket så er vi jo i gang med en prædikenserie, og den har vi kaldt for Evangeliet. Og der er vi i gang med at læse os igennem og prædike os igennem Lukas evangeliet og så apostlenes gerninger. Og den tekst, vi er nået til i dag, det er apostlenes gerninger 15. Og det handler om apostelmødet i Jerusalem. Og det er en meget lang tekst, og den har jeg fået. Og det er det, man med en bibelsk udtryk kalder en Urias-post. Fordi den er simpelthen så lang, og der er meget at holde styr på. Så vi skal prøve at finde hoved og hale i den tekst der. Og den handler på en måde om også om at blive slebet en lille smule, kan man sige, som Michelle lige delte noget om. Om at gøre sig nye erkendelser. Om at stille sig selv spørgsmålet, hvem er det egentlig, evangeliet kan være for? Fordi vi lever jo i en verden og en tid, som er fuld af grænser. Grænser mellem lande, hvor der på ny bygges mure og hegn sættes op, og kontrolposter skyder i vejret osv. Der er også grænser mellem kultur, mellem Østen og Vesten, de muslimske lande og de sekulariserede lande. Og ligesådan så sættes der også grænser mellem værdier, demokratier over for diktatur, menneskerettigheder over for middelaldertænkning i gåseøjne, ikke? Og der er også en ny grænse mellem mennesker, som i dag måske også ser dagens lys på en lidt ny måde. Og det er, hvad man kan kalde for identitetsgrænser. Altså grænser for, hvad man må sige. Grænser for, hvad man må mene. Grænser for, hvordan man må opføre sig. Grænser mellem etniciteter, religiøse overbevisninger, seksuelle orienteringer. Grænser kort sagt mellem hvilken identitetsgruppe du tilhører. Og tilbage i tiden så opstod der lidt sådan en tanke om det her grænseløse samfund, der næsten rejser ud af, at Berlinmuren var faldet og jerntæppets kollaps osv. Men det er på en måde bare blevet afløst af nogle nye grænser, nationale, politiske, identitære. Og de foregående søndage, og den her møde, der læser vi jo som sagt apostlenes gerninger i vores prædikenserie. Og i apostlenes gerninger, der bliver der gjort en vigtig erkendelse i forhold til de her spørgsmål om grænser, som vi diskuterer nu i vores tid. Og derfor så har jeg også givet prædikenen den her lidt særegne overskrift, hvem kan være med? Og så underoverskriften er det her tema, loven og den nye pagt, apostelmødet i Jerusalem. Lad os lige bede en bøn, inden vi går i gang med det. Den er så lang. Kære Gud, jeg beder dig om, at du må hjælpe os med at forstå nogle af de her store temaer, der er på spil i apostlenes gerninger. Jeg beder dig om, at vi også må gøre os nye erkendelser. At vi må blive slebet af din Helligånd. At vi må åbne os for at blive vejledt af dit lys. Gud, vær med os, når vi skal være sammen om de her svære ting. Amen. I begyndelsen af apostlenes gerninger i kapitel 1, der er det som om, at der ligesom er sådan en introduktion til hele bogen, der i kort træk fortæller om, at Jesus efter sin lidelse og død viser sig for disciplene, og så siger han, at de skal vente på Helligånden. Og så siger han efterfølgende, og det er det, der er det for os interessante, så siger han, og I skal være mine vidner i Jerusalem, og i hele Judæa og Samaria, og lige ind til jordens ende. Og det interessante er, at de her tre led, Jerusalem, Judæa og Samaria, og så jordens ende, at apostlenes gerninger er inddelt efter de her tre led. Så kapitel 1-7, det foregår i Jerusalem, 8-12 i Judæa og Samaria, og så 13-28, det handler så om Paulus' missionsrejser rundt i hele verden, lige til jordens ende. Og der, hvor vi skal lave et nedslag i dag, det er så i den sidste del af bogen, i kapitel 15, hvor Jesusbevægelsen er gået fra hovedsageligt at være baseret af jøder i Jerusalem og til at opholde sig i Jerusalem, til nu at være blevet sendt ud i hele verden og blive sådan en multietnisk, international bevægelse, der består af jøder og hedninger og grækere og alle mulige forskellige slags folk. Og det er måske en lille smule mere overraskende, end det lige lyder i første omgang for os, fordi for jøder var der som sådan ikke en udbredelsestanke. Vi må tænke på, at Jesus var jøde, disciplene var jøder, og alt
hvad han gjorde og sagde, var inde i en jødisk kontekst. Og i den jødiske tankegang var der ikke en udbredelsestanke. Det var jo jøderne, som Gud havde udvalgt. Det var jo jøderne, som Gud havde befriet fra Egypten, indgået en pagt med, givet loven på Sinai, vandret med i ørkenen og ført til det forjættede land. Det var også jøderne, der havde været i eksil i Babylon og blevet befriet og genopbygget templet. Jøderne, det var Guds ejendomsfolk, og jøderne var dem, der havde fået løfterne om Messias, om templet, det nye Jerusalem. Så der var ikke en tanke om, at der var nogen andre end jøderne, der skulle være med. Og derfor så var det for de første jødiske kristne heller ikke indlysende, at budskabet eller evangeliet var for alle mennesker. Selvom Jesus havde befalet dem at gøre alle folkeslag til sine disciple, og at de skulle være vidner om ham ind til jordens ende, så var det så indgroet i den jødiske tankegang, at der var så stor forskel på jøde og ikke-jøde, at ikke-jøderne ikke bare sådan lige kunne blive inkluderet ind i familien. Men nu er der så opstået et problem, og det er det, vi skal være sammen om i dag, fordi at antallet af kristne, det er så vokset markant, og det er vokset altså også uden for de ikke-jødiske befolkningsgrupper, på grund af Paulus' og andre store missionsindsats. Det vil sige, at hedningerne, så nogen som os ikke, vi er også kommet til tro. Og spørgsmålet det bliver så, jamen er evangeliet kun for jøder, eller er det også for hedninger? Og hvis det er for hedningerne, skal de så ikke også blive jøder, eller i hvert fald leve som jøder, som det mindste? Skal de nye med ikke-jødisk baggrund omskæres og overholde de jødiske renhedsforskrifter for at være rigtige kristne? Med andre ord, så er spørgsmålet, hvem kan egentlig være med i Jesusbevægelsen? Hvem er det egentlig, der kan være med og være kristne? Og det ledte til en ret stor uenighed i den første kirke, og derfor så indkaldte man til det såkaldte apostelmøde, som vi så skal være sammen om i dag, fordi der skulle findes en løsning på det her stridsspørgsmål, som simpelthen troede med at splitte kristendommens hovedaktører ad. Og det er det første topmøde i den kirkelige verden, det her apostelmøde. Og det fik stor betydning for kristendommens videre udbredelse også, og mødet dannede også model for de kommende århundredes mange kirkemøder og konciler, hvor vigtige teologiske spørgsmål blev afgjort, og hvor afgørende bekendelsesskrifter også blev formuleret. Og jeg har på grund af længden udvalgt passager fra teksten. Det har jeg tilladt mig, fordi det vil I blive glade for senere. Men lad os prøve at læse teksten, og så drages ind i den her konflikt, og så se vejen frem i det, vi spørger. Hvor går grænsen? Hvem kan egentlig være med? Og det er for Apostlenes Gerninger 15. Der kom nu nogle folk ned fra Judæa og ville belære brødrene. Hvis I ikke omskæres efter Moses skik, kan I ikke blive frelst. Da det førte til strid og ikke så lidt diskussion mellem Paulus og Barnabas og disse folk, besluttede man, at Paulus og Barnabas og nogle andre af dem skulle drage op til apostlene og de ældste i Jerusalem for at tale om dette stridsspørgsmål. De blev så udstyret til rejsen af menigheden og tog gennem Fønikien og Samaria, og her fortalte de om hedningernes omvendelse og vakte stor glæde hos alle brødrene. Og da de kom til Jerusalem, blev de modtaget af menigheden og apostlene og de ældste og fortalte om alt, hvad Gud havde gjort mod dem. Men nogle troende fra farisæernes parti rejste sig og sagde, man bør omskære dem og pålægge dem at holde Moseloven. Og apostlene og de ældste trådte sammen for at drøfte denne sag. Efter megen diskussion rejste Peter sig og sagde, brødre, I ved, at Gud for længe siden blandt jer udvalgte mig, for at hedningerne af min mund skulle høre evangeliets ord og komme til tro. Og Gud, som kender hjerterne, har bekræftet det ved at give dem Helligånden, ligesom os. Og han har ikke gjort forskel på os og dem, i det han har renset deres hjerter ved troen. Hvorfor udæsker I da Gud ved at lægge et åg på disciplenes nakke, som hverken vores fædre eller vi har magtet at bære? Men vi tror, at vi bliver frelst ved Herren Jesu nåde på samme måde som de. Hele forsamlingen tav og lyttede, mens Barnabas og Paulus fortalte om alle de tegn og under, som Gud havde gjort blandt hedningerne gennem dem. Så besluttede apostlerne og de ældste, sammen med hele menigheden,
at udvælge nogle af dens mænd og sende dem til Antiochia sammen med Paulus og Barnabas. Og de fik denne skrivelse med: Apostlene og de ældste, jeres brødre, hilser vore brødre af hedensk herkomst i Antiochia og Syrien og Kilikien. Vi har hørt, at der er kommet nogen fra os, som har forvirret jer og foruroliget jer med deres ord, men vi har ikke givet dem noget påbud. Derfor har vi i enighed besluttet at udvælge nogle mænd og sende dem til jer med vores kære Barnabas og Paulus. Det er mænd, som har våget deres liv for vor Herre Jesu Kristi navn. Vi sender altså Judas og Silas, for at de mundtligt kan fortælle jer det samme. For Helligånden og vi har besluttet ikke at lægge nogen anden byrde på jer end dette nødvendige, at I skal holde jer fra kød, der ofres til afguder, og fra blod og fra kød af kvalte dyr og fra utugt. Ved at holde jer fri af det handler I ret. Lev vel. Ja, det var noget af et brev, ikke? Og kun et uddrag endda. Og apostelmødet, det viser et af det tidligste tilløb til en kirkesplittelse. Og det er det første virkelig store eksempel på et kirkemøde, hvor man skal finde sammen præcis om det centrale budskab i den kristne tro. Og på en måde, så synes jeg faktisk, det er lidt smukt, at vi får det her indblik, at vi får lov til at se ind i den helt ærlige konflikt, som er blandt mennesker, selvfølgelig, kunne man næsten fristes til at sige, ikke? Der er ikke faret noget under gulvtæppet. Der er forskellige holdninger. Hvordan navigerer vi i at være kristne, også når vi er uenige? Det hører menneskelivet til, og det viser os, hvordan de handler på det her apostelmøde, hvordan vi kan navigere os igennem uenigheder. Og deltagerne, de kommer til mødet fra vidt forskellige lejre med hver sine synspunkter. Men til sidst ender mødet med, at man generøst nærmer sig hinanden en smule. Og det er genistregen, at man på den her måde søger og finder enhed i flerheden. Men samtidig er der også noget uopgiveligt, noget der er helt fast, noget der ikke kan diskuteres. Og dermed så bevarer man både frihed og fast grund under fødderne på en og samme gang. Man bevarer en fælles grund at stå på, samtidig med at man gav frihed til at leve forskelligt. Og man kan måske opsummere det på den her måde, som man har gjort på forskellige tidspunkter i kirkens historie. I det væsentlige enhed, i det uvisse frihed, i alt kærlighed. I det væsentlige enhed, i det uvisse frihed, i alt kærlighed. Måske skal vi åbne os for, at vi godt kan stå forskellige steder, også i forhold til troslivet. Men i alt må vi have kærlighed over for hinanden. Selvfølgelig er der noget, vi skal stå fast på. Selvfølgelig er der noget, der er uopgiveligt. Men der er også frihed til at stå forskellige steder, og altid et kald til at behandle hinanden i kærlighed, uanset hvor man nu måtte stå. Men man fastslår altså også enigheden om det her helt centrale, samtidig med, at man også kommer til en afklaring af det her spørgsmål om hedningekristne status. Og de ledende apostle i Jerusalem, de skulle klargøre, hvad jøde- og hedningekristne de havde til fælles. Og det er her, at Peter, disciplen Peter, han rejser sig op og tager ordet, og så siger han de her ord. Gud, som kender hjerterne, har bekræftet det, at hedningene også kan være en del af os, ved at give dem Helligånden. Og han har ikke gjort forskel på os og dem, i det han har renset deres hjerter ved troen. Hvorfor udæsker I da Gud ved at lægge et åg på disciplenes nakke, som hverken vores fædre eller vi har magtet at bære? Og så kommer det centrale. Men vi tror, at vi bliver frelst ved Herren Jesu nåde på samme måde som de. Gud, han har også givet hedningerne Helligånden. Det er jo helt uhørt for jøderne. Hedningerne har også fået Helligånden. Hvorfor skal vi så lægge en ekstra byrde på dem? Hvorfor skal de holde den lov, som vi ikke engang selv magter at bære? De bliver frelst ved Jesu nåde på samme måde som os jøder. Og det uhørte dengang både for jøder og for ikke-jøder, det var selve opdagelsen af evangeliets budskab om nåden i mødet med loven. At Guds accept og kærlighed, at Guds tilgivelse, frelse og evigt liv, at det ikke er noget, man fortjener. Det er ikke noget, man opnår. Det er ikke noget, man kan præstere sig til eller arbejde sig til. Det er ikke gennem streng overholdelse af Moseloven. Det er ikke noget, man selv skaffer.
det er noget, man gives som en gave af Gud gennem Jesus. Og alle de vigtigste ting i vores liv, det er noget, vi bliver givet. Det er ikke noget, vi opnår eller præsterer. Det vigtigste er det, som vi er blevet givet. Og dem, som havde hele sit liv ligesom havde arbejdet for Guds accept, de begynder ligesom at indse, at de løber ind i en blindgyde. At de dybest set prøver at hive sig selv op med hårene. At frelse sig selv. Og de opdager, at det ikke er muligt. Og så er det jo, at tvivlsspørgsmålet opstår. Gør jeg nok? Burde jeg ikke gøre lidt mere? Hvad med det der? Er min tro nok? Er mine handlinger gode nok? Er jeg god nok? Og i dag der tænker jeg egentlig, at den her opdagelse af evangeliet og de her spørgsmål, der følger med, de i høj grad ligner dem, vi stiller til os selv og hinanden og Gud, også i dag. Og især det her ene ord, nok, det er jo meget det, som vores liv det omhandler sig om. Gør jeg nok? Er jeg god nok? Og evangeliets livsforvandlende svar, det er nej. Nej, du er ikke god nok. Og i det evangelium, der kan vi finde trøst i budskabet om, ja, du er en, som ikke gør det godt nok. Eller med et bibelsk udtryk, du er en synder. Men kristendommen er heldigvis ikke for retfærdige, men for syndere. Og det er kun der, vi finder frihed. Hvis vi bliver ved med at gå til eksamen hver dag og prøver at være gode nok, så vil du komme ind i det der hamsterhjul, hvor du stiller dig selv det spørgsmål, som du aldrig kommer til tåls med. Men hvis du lader være at sige at gå til eksamen, men allerede inden kan se, at du har fået din accept fra en anden, så kan du blive fri, så kan du finde befrielse. Og så kan vi med andre ord, så er vi med andre ord også lige for Gud, fordi vi er alle sammen i samme position, og vi er i samme båd. Vi alle sammen har mistet herligheden fra Gud. Vi alle sammen er dem, som ikke gør det godt nok. Vi alle sammen er syndere. Men så er vi også alle sammen dem, som bliver tilbudt Guds nåde. Vi er alle sammen dem, der finder befrielse og accept og frelse, evigt liv. Og det bliver vi alle tilbudt. Så på den måde så kan man sige, at vi er lige for Gud i ikke at gøre det godt nok, og vi er også lige for Gud i, at Guds nåde bliver os tilbudt. Alle sammen. Peter han siger jo også det her med, han har ikke gjort forskel på os og dem, i det han har renset vores hjerter ved troen. Det har vi alle sammen brug for, at få renset vores hjerter ved troen. Man skal ikke kigge langt ind i sit hjerte, før man finder ud af, at der er en masse skidt og møg. Og hvis man ikke har gjort det, så skal man pudse brillerne. Og så vil man se, at der er befrielse i at finde ud af, at Gud han tilgiver os. Og på apostelmødet, der indså man også det her. Der indså man, at Gud han ikke var partilakurist, som man kunne sige, ikke? Men han er universalist. Gud han er ikke for nogen, han er for alle. Hos Gud findes der ikke personanseelse. Gud han gør ikke forskel på os. Den opstandne Jesus, han er ikke forbeholdt en bestemt nation eller en afgrænset gruppe af mennesker. Han er for alle. Alle slags identiteter, alle slags grupper. Gud elsker alle, og for ham er vi alle lige. Og der er den her store norske forfatter, Karl Ove Knausgård, som på et tidspunkt også har sat ord på den her tanke. Han har skrevet en artikel, som handler om det, vi lige har snakket om, hvor han siger, i nåden er vi alle lige. Det er overskriften på artiklen. Og han skriver sådan her. De spedalske var urene. Alle vendte sig væk fra dem. De måtte leve i deres egne små samfund, hvor de og deres ansigter gik i opløsning. De levede i en slags fredløshed. Identiteten, den de var blevet sekundær i forhold til det, der skete med deres kroppe. Det var det eneste, man så. For Jesus var der ingen forskel på dem og de andre. Tolderne, der var forhadte, fordi de var korrupte og stjal fra de fattige, og horerne, de mest uværdige af de uværdige. For Jesus var der ingen forskel på dem og de andre. De var mennesker, ligesom
alle andre mennesker. Nåden er det sociales modsætning. Det sociale inddeler, lukker ude, trykker ned, løfter op. Det sociale er et system af forskelle, en verden, hvor alt og alle gradueres og differentieres. Nåden ophæver alle forskelle. I den er alle lige. Og radikaliteten i dette er så stor, tankegangen bag så forskellig fra alt andet, at det egentlig er umuligt at fatte betydningen af det. Men det er dette og intet andet, kristendommen handler om. Jeg synes, han siger noget klogt her. Altså, det sociale inddeler, nåden ophæver og gør os alle lige. Og jeg tror nemt, vi kan komme til ligesom at bebrejde jøderne for at være de her kassetænkere, når de begrænser Gud til kun at være for dem, og at alle andre mennesker ikke skulle være lige rene eller lige meget værd. Men vi må også huske på, at i den kulturelle kontekst, der var det alt andet end en selvfølge. Den her tankegang var banebrydende. Det, at vi alle er lige, er en tanke hevet ud af Jesu liv og virke. Det er derfra, vi har formuleringen i den amerikanske uafhængighedserklæring om menneskets lighed. I menneskerettighederne har vi det på samme måde. Og rødderne findes hos Kristus, dybest set. Og når vi peger fingre af jøderne for eksempel for at være kassetænker, så må vi samtidig også stille os selv de samme spørgsmål. For selvom vi måske i teorien tror, at alle mennesker er lige meget værd, og at evangeliet er for alle, så kan det jo ikke udelukkes, at vi også i praksis gør forskel på mennesker. Vi kunne jo spørge, er der nogen, som jeg ser ned på? Udlever jeg lighed og ligeværd i mine relationer, i mine handlinger? Gør jeg det i min økonomi, i mit sprog? Eller vi kan også spørge, hvor begrænser vi selv Gud? Hvem har vi udelukket, at evangeliet kan være for? Kan det være for den normale middelklasse dansker? Kan det være for naboen? Kan det være for kollegaen? Måske ligger der også for os, ligesom der gjorde for det jødiske parti på apostelmødet, en udfordring til at udvide vores perspektiv på, hvem evangeliet er for, og hvordan vi ser på andre mennesker. Og det er netop den her bevægelse, som kendetegner kristendommen, sådan som den udspiller sig i den første fase, i den tidlige fase. Den springer på en måde huller i muren rundt om jødedommen. Den nedbryder, eller det er faktisk mere præcist at sige, opfylder slet og ret jødedommen. Fordi at evangeliet rækkes ud til dem, der står udenfor, til hedenskabet, som aldrig var blevet inviteret ind tidligere. Og det, som med Jesus begyndte i det nære og lokale, en jødisk bevægelse inden for jødedommen, det spredte sig med Jesus over Paulus til evangelierne, ud mod den store verden som en grænseløs og universel tro, som kan slå rod i alle, jøde som græker, slave som herre og kvinde som mand, fordi Kristus kender ingen forskel. Og Paulus han er også en af de helt centrale figurer i den her overgang, og ham møder vi jo også her i vores tekst i apostelmødet, fordi han sløjfer alle de markører, de identitetsmarkører, som hørte til det at være jøde, omskærelse, Moselov, tempel osv. Og dermed så gøres troen på Kristi død og opstandelse ikke blot til et jødisk anliggende, men til et anliggende for mennesket som sådan. Han står på en måde som broen, der forbinder den græsk-romerske verden med den jødiske, som en, der ikke gemmer det glædelige budskab i sin egen baglomme på en måde, men i stedet rækker det ud mod mennesker, han møder på sin vej i Middelhavsområdet. Og den samme udfordring gælder egentlig for os, fordi hvilke identitetsmarkører gemmer vi os bag og siger, evangeliet er ikke for mig, fordi jeg tilhører den her gruppe, med de her holdninger, det her synspunkt. Der findes en bog af en fransk filosof, der hedder Alain Badiou, fra 1997, der hedder Paulus, grundlæggelsen af universalismen. Og her der fremfører han det synspunkt, at det er Paulus og den tidlige kristne bevægelse, der åbner jødedommens deres tanke om, at det kun er for jøder. Men troen på Kristus, det åbner en universalisme, en tro på, at Kristus er for alle,
Gud er for alle, og ikke kun for nogen. Og på den måde, så kan vi sige, at kristendommen er den her grænseløse bevægelse, der skærer på tværs af nationale grænser, politiske grænser, identitetsgrænser. For selvom vi på overfladen tilhører en gruppe og har en identitet, så findes der et endnu dybere fællesskab, som strækker sig ligesom horisontalt igennem historien og landskabet, og rejser sig også vertikalt fra himlen til jorden. Nemlig det, at vi som mennesker bor under Guds himmel. Og under Guds himmel har himlen åbnet sig med Kristus, fordi Gud han har åbenbaret sig. Han har givet sig til kende, så vi med Kristus ved, at vi lever i Guds nåde, med den grænseløse kærlighed som fortegn, og med Guds tilgivelse i ryggen. Og det tænker jeg dybest set er det mest meningsfulde og dybe fællesskab, vi som mennesker kan tilhøre. At vi er Guds børn af tro og af håb og af kærlighed. Lad os bede en bøn sammen og sige Gud tak. Himmelske Gud og Far, tak fordi, at det ikke må blive en selvfølge for os, at du er Gud for alle. Hjælp os til, når vi nogle gange begrænser evangeliet, eller til at sige, at det her område af mit liv, det er ikke for dig. Det her område af mit liv, det er ikke op til evangeliet at gøre noget ved. Eller de her mennesker, de er på den her måde og har de her holdninger, så det er ikke, evangeliet er ikke for dem. Gud hjælp os at gøre dig universel i vores eget liv og i vores verden. Og tak fordi, at du er den, som møder alle vores behov, hele vores liv. Hjælp os at lære fra apostelmødet og lære ydmyghed og nærme os hinanden generøst og i kærlighed. Hjælp os til at have enhed i flerheden, og hjælp os til at stå fast og samtidig også give frihed i det uvisse. Amen.